du skal like alle mine film ude på YouTube. Med min lille søde hundevalp Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Aktivitetstracker fra Garmin til 444 på dig selv. Hilsen Elgiganten. Nu er du gået sammen med det foran, så er det ikke så meget du møder. Du vil stå skarpt, poleret og i perfekt stand, men har brug for at få basket bilen ligesom alle andre.